Schackenborg Slot, som vi kender det i dag, blev oprindeligt bygget i 1661 oven på ruinerne af Møgeltønderhus. Slottet ligger i Møgeltønder i Tøndermarsken og er siden 2014 ejet af Schackenborg Fonden. I tredje afsnit af programserien Historiske Bygningsværker i Sønderland besøger vi Schackenborg Slot for at høre om slottets bygherre, greven Hans Schack den Første, om de adelige og betydningsfulde slægter, samt den sidste Schack på Schackenborg, lensgreve Hans Schack den 6., der i 1978 overdrog slottet til prins Joachim, der boede på slottet indtil fondens overtagelse i 2014. Vi taler også med Trine Jepsen, administrerende direktør for Schackenborg Fonden, om at fremtidssikre kulturarven og om, hvordan slottet i fremtiden skal åbnes mere op for publikum. Vi står her ved porthuset, som er indgangen til Schackenborg Slot. Slottet her, det startede som et adeligt slot, og i dag et kongeligt slot. Kan du fortælle lidt om, hvilke vidnesbyrd her er fra bygherren, som er bygget? Vi kan jo faktisk se det bag mig. Der er en ydre voldgrav, som er en del af det oprindelige befæstede slot. Den første Schack, som jo altså var Københavns redningsmand, han var meget opsat på, at Schackenborg skulle være en borg. Så han byggede høje volde og en relativt dyb voldgrav. Og så var der selvfølgelig også en kanonstilling indenfor i slotsgården. Og porthuset? Ja, det er faktisk det ældste, vi har på matriklen. Man kan se, at huset er lidt skævt af elle, og der er røde sten på. Når I tænker Schackenborg, så tænker I helt automatisk sort-hvidt, sort tegl op foroven. Men oprindeligt var det jo et lyserødt slot med røde tegl øverst. Hvilken funktion har porthuset haft? Altså, det skal tages helt bogstaveligt, at man ville være på vagt, man ville passe på. Fordi man skal forestille sig, at der her oprindeligt har været sådan en vippebro i hollandsk stil. Og inden for porthuset, så kunne man så sidde og holde øje med, hvem der nærmede sig, og kontrollere, hvem der kom over broen. Man skal forestille sig, at hele matriklen har været ligesom en ø. Det er faktisk en bakkeø, som har været mere eller mindre afsondret fra resten af samfundet. Nu var der ikke så meget samfund dengang. Der var ingen gang en slotsgade, men der var en kirke. Og flaget bag os, det har også en helt særlig fortælling, både i forhold til det adelige og det kongelige. Ja, det er jo lidt en sammenblanding af tiderne og stilarterne. Men altså, vi flager fra fondens side for slægten Schack. Så det er deres to farver, der indgår i den her store vimpel med en meget, meget stor dug, som man kan se. Når så de kongelige kommer og tager ophold, som vi siger, så har vi selvfølgelig Dannebrog oppe med krone inde i det hvide kors. Og hvis det er en fødselsdag, vi skal markere, så har vi selvfølgelig Dannebrog, dog uden krone, oppe. Eller vi har Dannebrog oppe, hvis det er en flagdag. Det kan være en valdemarsdag, eller det kan være en grundlovsdag. Flagstangen er jo 15 meter høj og kan ses viden om, altså her i Møgeltønder. Så man kan ligesom få en fornemmelse af, hvad der foregår indenfor på slottet, når man står udenfor og kigger. Ved porthuset tager Trine Jepsen imod os og tager os med over til slottet og Morten, hvor vi skal høre mere om slottets historie og om dets anvendelse i dag. Nu står vi her foran Schackenborg Slot, som har en lang fortid. Kan du fortælle lidt om slottet, hvad I bruger det til nu her i dag? Siden 2014, hvor Schackenborg Fonden jo overtager Schackenborg Slot, der har man jo brugt krudt på og tid på dels at drive Schackenborg som det landbrug, det har været igennem generationer, men også at fokusere på at åbne slottet op, at tilgængeliggøre det. Og jo, kan man sige, senest her de sidste par år har vi haft stor fokus på det at få skabt aktivitet her. Det vil sige kulturelle arrangementer, rundvisninger, koncerter, foredrag, udstillinger. Så det er noget af det, som slottet bliver brugt til i dag. Det nuværende slot blev bygget ovenpå det, der engang hed Møgeltønderhus.
Hvilke spor er der tilbage fra Møl Tønderhus i dag? Hvis man går ned i den dybeste del af kælderen under prinsefamiliens sydfløj, kan vi kalde den, så kommer prinsen faktisk ned i middelalderen. Og middelalder, det er altså 1200-tallet, hvor vi har de første referencer til Møl Tønderhus. Lidt senere bliver det sådan, at Margrethe den Første, hun giver opgaven med at forsvare de her fremskudte stillinger eller positioner i grænselandet. Den opgave giver hun faktisk videre til biskoppen i Ribe. Så det er reelt Ribebispens jord, vi står på, altså den gamle jord. Man skal forestille sig, at der har været sådan en stribe land hele vejen fra Møletønder og så op til Ribe. Og det er reelt den stribe land, den første Schack erhverver, da han får sin titel som greve, og han får sin jord, og han får sit slot. Men han kan jo ikke bruge Møletønder hus til noget, fordi det er stærkt medtaget af svenskernes hærgen, så han starter faktisk med at rive ned. Man kan forestille sig, at cirka her ved nedløbsrøret har der været et firkantet 12x12 borgtårn, som var det sidste, man kunne flygte op i, hvis der var konflikt. Og det borgtårn, det blev selvfølgelig båret af et stenmassiv, som skulle holde hele den her enorme vægte, meget blød marskjord, vi har hernede. Og under slotsgården her, der ligger de store sten, det fundament, de ligger faktisk dernede endnu. Så hvis vi har en rigtig kold vinter, så kan man se, at overfladen lige præcis her, den holder sig kold, altså med sne eller med is, i længere tid end resten af slotsgården, som så bliver fyldt med søle og sjap i stedet for. Derudover så den indre voldgrav, det er også stadigvæk et vidnesbyrd fra tiden som middelalderborg. Ja. Hvorfor byggede man i 1200-tallet netop en borg lige her? Man skal forestille sig, at der har været en del konflikter med naboerne længere mod syd, altså friserne. Man skal glemme alle de tyske lande. Og det var smart at have nogle positioner, nogle fremskudte stillinger, kunne man også kalde det på dansk. Og det er det, der bliver cementeret under den gang Margrethe den Første, sådan helt formelt, at nu laver vi kongeriske øer, eller man kan kalde dem for enklaver, ind i grænselandet. Fordi man var godt klar over, at man kunne ikke styre hele grænselandet, men man kunne godt have nogle positioner rundt omkring. Så Møltønder har alle dage, altså det vil sige fra Margrethe den Første, været meget dansk, på samme måde som Ribe. Men så har der været andre områder lige i nærheden af os, altså for eksempel Højer eller Tønder, som har været mere blandede eller helt klart mere tyske. Og meningen med at bygge en borg, som det oprindelige Møltønder hus egentlig var, altså i middelalderen, der brugte man ofte ordet hus, også om det, der reelt var en forsvarsbygning af en slags Tønderhus, Møltønderhus, Koldinghus, Riberhus osv. Det er tilflugtssteder, hvor man sådan kan krybe op i et tårn og så vente på forstærkning udefra, hvis det går helt galt. Ikke også? Så det er født med en vold, og måske også en voldgrav, og så typisk med et borgtårn. Og her ved Schackenborg, der har vi jo stadigvæk resterne af fundamentet under det oprindelige borgtårn liggende et eller andet sted under slotsgården. Prins Joachim, han har en særlig relation til slottets bibliotek. Kan du fortælle lidt om biblioteket her, og hvilken relation Joachim har til det? Det kan jeg. I kan se bag mig, at reolerne er ikke så gamle. Der er jo gjort plads til lysstofrør. Til gengæld er bøgerne op til 500 år gamle. Og de er heldigvis i god stand, takket være i virkeligheden folkegaven, som kom med det første ægteskab
i 1995. Der ligger lige så mange bøger til og tidsskrifter og blade allerøverst oppe på loftet, altså under det tag, som i gamle dage før 1995 faktisk var utæt, og det er jo ikke godt for bøger. Prinsen han har lidt et skæbne fællesskab med den sidste greve, altså Hans den 6. Jacques, for de var begge to interesseret i historie og religion. Prinsen har hentet rigtig meget af sit råstof til sine fortællinger om Danmarks historie og kristendommens indførelse lige her. Og man skal forestille sig, at det er en meget ung prins. Han var 9 år, da han fik at vide i 1978, at han skulle være landmand og bo her på slottet. Som kommer ind, og så møder han så den aldrende greve. Og de to, de finder hinanden lidt, fordi de begge to er interesserede i andet og mere end landbrug, nemlig historie og teologi. Og rigtig meget af det litteratur, der står her i øvrigt på mange forskellige sprog, handler lige præcis om etik og teologi, og selvfølgelig er det opslagsværker. Det var jo datidens Wikipedia og internet, den her bogverden. Så hvis der er nogen, der ved, hvad der egentlig står i de her bøger, og hvordan de er kommet ind i huset, så er det prins Joachim. Nu sker der så det, at vi tager fat på et intellektuelt vedligehold, kan man kalde det, og det er den tidligere chefredaktør for Nordslesviger, som tager fat på, sammen med frivillige og professionelle arkivfolk, simpelthen at få katalogiseret, tage en hyldemeter ud, og så få beskrevet, hvad er det, der er på de her hylder. Hvad for en affektionsværdi kan det have? Hvad for en pengeværdi kan det have? Og hvad er det for sprog? Og hvilke af bøgerne har de adelige måske selv bundet ind? Det gjorde man i Europa i mange kredse dengang. Nu befinder vi os i Riddersalen. Hvilken funktion har den haft i tidernes løb? Som navnet antyder, er det en riddersal, men jo altså en rigtig riddersal, fordi man kunne være ridder af elefanten, som første Jacques, som hænger hernede, eller man kunne være ridder af Dannebrog, som en anden Jacques, der hænger her bag mig, var. Alle har jo fået en eller anden form for orden eller en position. Det var stedet, hvor man førte sig frem. Det var stedet, man kunne sige, the noble room, ikke også, i den europæiske tradition. Fordi der skal ikke spises. Vi står simpelthen lige oven på den store spisesal, så der har været en trafik op og ned imellem riddersal, hvor man kunne musicere eller lade sig underholde på forskellige måder, før eller efter spisningerne, som foregik lige under os. Og så skal man også forestille sig, at riddersalen helt op i nyere tid faktisk slet ikke har været så præsentabel, som den er nu. Op til 2005, der var opmagasineret en del ting og sager her. Og ved fondens overtagelse i 2014, begyndte man så at gøre rummet fuldt præsentabelt til for eksempel, at man kan leje sig ind og lancere en bog eller et stykke politik, eller man kan holde et foredrag. Otto Didrik Jacques og den her udstilling, som vi har skabt sammen med Museum Sønderjylland, der har været primus motor på historiedelen, er jo et eksempel på en udstilling her på Schackenborg. Nogen vil måske mene, at den sådan lidt mere også nichepræget slags, men ikke desto mindre så i forbindelse med genforeningen, der spillede Otto Didrik jo en helt central figur. Og det er også et stort ønske for os, at vi får sat ikke kun rummene i spil, men også historien og det, der tager naturligt afsæt fra det her sted, får sat det mere i spil. Så det er det, vi ønsker at gøre med den her udstilling, og derfor er vi glade for nu at have den i en periode, hvor gæster, der kommer på rundvisninger her på slottet, de kan komme op og opleve og få en bid af historien omkring Otto Didrik Jacques og den tilknytning, der var til Schackenborg. En af de ting, der har overrasket mig, da vi sådan har været i gemmerne omkring den her udstilling, er jo, at jeg faktisk ikke var vidne om, at Otto Didrik Jacques havde en forkærlighed for kunsten. Han interesserede sig meget for at male. Og det ser man eksempler på her, hvor han har portrætteret dels hustruen og hans 4 børn.
Det var lidt en øjenåbner. Vi har fundet andre lærreder og malerier på loftet, som faktisk aldrig helt er blevet færdiggjort. Og det er jo det smukke, når man sådan går i gemmerne de her historiske steder, så finder man ting og sager undervejs, som har en kæmpe interesse, og som på en eller anden måde også fortjener at komme ud og se dagens lys. Jeg står nu på den italienske trappe. Hvad er der italiensk ved den? Det er jo i hvert fald ikke marmor og messing. Næ, det er, at man går her og fører sig frem. I kan se, at trinene er meget, meget brede, så der er plads til fine damer med brede råber, kjoler. Man kan skride op, og man kan skride ned som par, og så kan man hænge her ved gelænderet og kigge ned på de par, som er på vej op, eller man kan kigge op på de par, som er kommet forbi allerede. Så det har altså været hovedforbindelsen imellem riddersal og den store spisesal lige nedenunder os. Så kan man se, at trappens stigning er virkelig begrænset, og derfor så optager trappehuset utrolig meget plads. Man kan føre sig frem, man kan præsentere sig og hinanden på sådan en social scene, som den her trappe er. Den store spisesal, kan du fortælle lidt om, hvilken funktion rummet her det har haft? Det kan jeg, og den er stor, fordi der er plads til 80 siddende gæster. Og det er klart, at det giver sig selv, at det er et sted, hvor man kan dinere, eller man kan have en stående buffet. Og I kan også godt se i billederne, at det er sådan en slags manieret rokoko. Det er jo slet ikke barok, det her. Så I skal regne med, at den sal her har set cirka sådan her ud siden 1750'erne. Og man ser de første beboere, altså slottets første beboere, på nord-syd-aksen, kan man sige. Nationalhelten Hans den Første Schack, og så fruen Anna Blome overfor. Relativt unge, og man kan se i portrættet af Hans Schack, at han er god til forsvar. Det er et erhvervsportræt, der simpelthen viser, hvad han var god til. Han var jo kommandant i Hamborg, da den dansk-norske konge fik fat i ham og ville, at Hans Schack skulle komme og organisere et ordentligt tæt forsvar af hovedstaden mod svenskerne dengang. Og så har vi på øst-vest-aksen, vi vil ikke så gerne sige de sidste beboere, men så i hvert fald de seneste beboere, altså Hans Kongelige Højhed prins Joachim og prinsesse Marie, og de hænger her i rollen som protektorer for den fond, der overtog i 2014. Men de læner sig sjovt nok op af de schackske farver, den her røde-blå farvekombination, som jo egentlig repræsenterer de 11 generationer med adelige, det trods alt blev til. Så lige inde i det her rum, der krydses eller sammenflettes det kongelige og det adelige. Og så kan I også godt se, hvis I kaster et blik ned på gulvet, at vi står jo simpelthen i skakfelter, så siger jeg schack. Oldfruen har jo sørget for at matche i nyere tid, så der også er fine små skakfelter i duen. Og hvis man går rundt i huset, så lægger man også mærke til, at der er rigtig mange møbler, som også har betræk med et skakmønster. Hans den Første Schack, han er jo egentlig ikke fra kongeriget. Han er en lidt speciel figur, fordi han er en rigtig grænselandsmand. Han er slesviger. Han er fra det landskab, der hedder Angel, over øst for Flensborg. Han er født på Unevadgård, hedder det på dansk, eller Unevadhof på tysk. Og han er en spændende figur, som først er som teenager i Christian den 4.'s rytter her, dengang Danmark-Norge blandede sig i 30-årskrigen og fik Bøllebank nettet i Luther am Barenberg. Heldigvis overlevede altså den unge Schack. Og så var han i svensk tjeneste, og så var han rigtig længe i fransk tjeneste, så han har jo været vidt omkring. Og han
er også spændende på den måde, at han er så bevidst om sin rolle som kommandant i Hamborg, at han siger, da den danske konge tager kontakt til ham, jo, jeg vil gerne komme og organisere et troværdigt forsvar af hovedstaden, men jeg skal altså have en titel. Jeg skal simpelthen være greve, og så skal jeg have et sted, jeg skal have et slot, og jeg skal have jord. Og i første omgang bliver det faktisk forpevret for den danske konge, og det ender så i Roskildefreden i 1658. Og da det så rigtig brænder på op til stormen på København, så får man så fat i Hans Schack en gang til, og så kommer han så, og så organiserer han det her forsvar, og så afværger han den svenske storm på hovedstaden. Han flytter aldrig rigtig ind her på Schackenborg, og i øvrigt heller ikke på erhvervelse nummer to, nemlig Gram, lidt længere nordpå. Faktisk så holder han til i København, fordi med afværgelsen af stormen på København, så bliver han jo pot og pande med kongen, og så flytter han ind på en adresse, der hedder Slotsholmen 12. Han har ikke opholdt sig her på Schackenborg særlig ofte. Han nød mest at jage ved Gram, der er også mere skov. Han havde et kort sygeophold her på Schackenborg før sin død. Han var styrtet fra en hest et sted i det nordtyske, og det tog ham 2 måneder at komme sig. Og da han så døde, blev han jo begravet med pomp og pragt som nationalhelt og rigets frelser. Han ligger i Trinitatis Kirke bag Rundetårn, i øvrigt sammen med fru Anna Blome. Spisesalen, som vi står i nu, bruger vi jo også i kulturelle sammenhænge og i forbindelse med nogle af vores arrangementer. Blandt andet herinde i løbet af efteråret skal vi have en gallamiddag i forbindelse med Østersfestivalen, der løber af stablen der medio oktober. Vi har også en klassisk koncert i forbindelse med vores Schackenborg Musikfest. Det her nye initiativ, vi har taget, hvor vi laver en international klassisk musikfestival på tværs af den dansk-tyske grænse. Der kommer også til at foregå en koncert herinde. Så den her sal og i det hele taget slottet, det forsøger vi også at sætte i spil i forskellige kulturelle sammenhænge. Og hvorfor er det netop, at de fokuserer på klassisk musik og på østers? Man kan sige, at østersretten har jo tilhørt Schackenborg igennem mange generationer for mange år tilbage. Så der er en naturlig kobling til Schackenborg, når vi taler østers. Den klassiske musik, hænger jo sammen med den her arrangementsstrategi, jeg har, som i høj grad spiller på to strenge. Den ene streng er netop den klassiske, altså hvor vi har en verdensballet, vi har klassisk musikfestival, og sådan mere nichepræget arrangementer, og hvor vi på den anden streng og på det andet ben har noget, der er mere bredt og folkeligt, som nogle af de her blandt andet lidt større udstillinger, vi nogle gange laver. Kan du fortælle lidt om, hvad det er for et værelse, vi befinder os i lige nu? Ja, det er dronningens soveværelse, eller sovegemak, kan vi kalde det. Man skal forestille sig, at mens prinsefamilien boede her fast, kunne hun, vor dronning, så trække sig tilbage igennem den riddersal, vi lige har set, og så, hvad skal vi sige, være sig selv inde i det her rum. Og man kan se, at hun har hygget sig, fordi der ligger lidt af det, vi kalder decoupage, altså klippe, klistre arbejde rundt omkring herinde på borde og i spejlet, inde i det gamle ildsted. Der er masser af referencer til elefanter. Monique, det er en venlig hilsen til elefantordnen. Og så kan I jo bare se, at her er blåt. Og det er jo fordi, det er de kongeliges farve. Det er den sjældneste farve, man kan få fat i. Det går langt tilbage i historien, i mange kulturer. Også hos de gamle babylonier og assyrer og ægypter. Man skulle have noget lapis lazuli, fordi så var man virkelig ved muffen. Så var man rigtig fin. Så derfor skal det være blåt. Rummet, vi står her nu i, det hedder vinterspisestuen. Hvorfor gør det det? For der var jo ikke nogen grund til at varme op i den store spisesal, hvis man ikke var 80 siddende gæster. Så skulle man selvfølgelig ind i et mindre og måske også lidt mørkere rum. Og det er det her, vi befinder os nu.
Man kan faktisk se, at der har været et ildsted i gamle dage. Der er nu en niche, hvor kopierne af guldhornene ligger, og så er der en japansk kiste helt nede på gulvet. Og bag mig hænger, skal vi kalde det persongalleriet eller anegalleriet, med de første shakker, altså hele forhistorien, kan man sige, hænger i portrætform bag mig. Man kan se den første shak med elefantordnen. Man kan se den første Otto Diderik med en blå sløjfe. Man kan se den anden Hans. Det er ham, vi kalder sølvarmen, fordi han mistede sin kødelige egen arm i fransk tjeneste, i øvrigt ligesom farfaren. Og så har I Otto Diderik den anden, ham vi kalder smukke Otto, bag mig. Og sådan skrider vi frem i historien, indtil vi kommer til den første deling af besiddelser, og vi kommer til den første deling af kapital. Og det er med enken efter Hans den anden Schack. Han giftede sig nemlig en gang til med Anna Sofie Schack, som også er kendt som den gale, den onde, de bøse grevinde. Den første Hans Schack, han havde jo mange relationer udadtil. Andet end Schackenborg, Hamburg og Sverige og Frankrig. Og hvordan giver det så ellers til udtryk herinde? Altså, man vil jo gerne have et udsyn, når man sidder inde i sådan en mørk vinterspisestue. Og udsynet herfra er faktisk til hele verden. Hele verden hænger over vores hoveder oppe i barokloftet. Hvis man kigger godt efter, så kan man se, at Afrika er repræsenteret. Der sidder en dame på en slags ridedyr, som måske skulle forestille at være en krokodille. Det var de færreste mennesker, der havde set en krokodille, dengang slottet blev bygget, så den blev sådan lidt forvrænget, lidt fortegnet, men det er et godt forsøg. Så kan man se, at der også er en kamel, og der sidder også et damemenneske på den, og hun har i hvert fald sådan en røgelseskar eller en beholder i hånden, hun sidder og svinger med. Og jeg mener, kameler, dem havde man jo set i Egypten og i Tyrkiet og i Marokko, så kamelen ligner faktisk en rigtig kamel. Og så kan man se en dame, der måske repræsenterer den nye verden. Hun har bue og pil og fjer, så hun er nok en slags indianer i den verden, som dengang var meget ny. Man skal hele tiden tænke på, at man var i gang med at opdage verden og kolonisere verden, ikke også? Og så har vi et verdenshjørne, som måske er vores eget, hvor vi har Europa, eller vi kunne sige Danmark-Norge, og der hænger så en kvindelig figur i panser og plade, og hun har sådan et svær i hånd, så hun kan jo kæmpe selv. Og så har hun også sådan en marskalstav, så hun kan byde over andre, hun kan herske og bestemme, ikke også? Der er ikke så mange baroklofter tilbage i Danmark og i Europa i det hele taget. Udenfor, der er det jo også, der er vi begyndt at sætte, kan man sige, rammerne lidt mere i spil. Vi afviklede her i midten af juli Verdensballettens forestilling, en særforestilling for første gang her på Schackenborg, hvor man sad på plænen her, og scenen stod faktisk, hvor vi er lige nu, og man havde slottet som den smukke baggrund. Det er første gang, at vi har haft Verdensballetten her, men det er jo også et af ønskerne, at kan man sige, udenomsarealerne, at slotshaven, udover at den er tilgængelig nu, fordi den er åben i forbindelse med, at herskabsstanden er åben og i forbindelse med rundvisninger, så vil vi også gerne sætte den mere i spil, og det kommer vi også til at gøre over de kommende år. Derudover så er der jo lidt større udstillinger på vej, så når jeg sådan taler om de her kulturelle arrangementer, den her tilgængeliggørelse, som vi har rigtig meget fokus på lige nu, så var der de her to strenge og de to spor, jeg talte om lidt tidligere. Og der i det mere sådan brede og folkelige spor, der er blandt andet jul på Schackenborg. Det er et fast nedslag hvert år, og det er et tidspunkt, hvor der også sådan bliver søsat noget af en større kaliber, og hvor vi har ambitioner om, at vi skal have mange tusind mennesker igennem, der skal have lov til at opleve den her smukke ramme, også omkring juletid. Ja, nu laver I jo arrangementer. Kan man også bare som forbipasserende komme herind og gå en tur rundt? Det kan man. Når herskabsstallen er åben, og her i højsæsonen er det jo 7 dage om ugen,
der står portene jo åbne, og man kan sige, 11. juni, da vi åbnede herskabsstallen, det var første gang, at, vi blev sådan helt rørt alle sammen, for det er jo første gang, kan man sige, slottets historie. Man har været vant til, det her har været privat hjem, og det har i hvert fald også i fondens tid jo været lukket det meste af tiden, og så har man haft åbnet, når man havde nogle enkelte foredrag, eller hvis vi havde rundvisninger. Men det her med nu, at porten står åben, det gør jo, at der er rigtig mange mennesker, der kigger forbi på daglig basis, og det er jo en kæmpe glæde, fordi det bekræfter os i, at det vi har sat i gang, og den her ambition om gerne at vil gøre den her ramme tilgængelig for de gæster, der har lyst til at komme herind, det synes jeg personligt er fantastisk, fordi det vidner om, at hele det projekt omkring at fremtidssikre kulturarven, det er jo i virkeligheden også det, vi gør, når vi slår portene op, fordi for at give kulturarven godt videre til de kommende generationer og den her forståelse af historien og hvad det betyder, at vi har kulturarv og vi har de her smukke steder, det gør man, tror jeg, bedst ved, at man tilgængeliggør rammen, men med kæmpe respekt for historien og for det sted, det er. Men man har altså mulighed for i dag på daglig basis at gå en tur i højsæsonen herinde i haven og nyde, i hvert fald i dag, det gode vejr. Nu står vi jo foran maleriet her, Otto Didrik Schack. Han har sådan et billede både på meget grænselandshistorie og også genforeningshistorie. Ja. Otto Didrik 5. Schack, vi kan også kalde ham genforeningsgreven, er en interessant figur, fordi vi har slået fast, at han er ud af en nordtysk adelsslægt. Men Schackerne, de lander jo faktisk i Møltønder, som helt tilbage fra Margrethe den Første har været udpræget dansk. Så med tiden, slægt efter slægt efter slægt, så bliver de jo mere og mere danske. Så han lider den historiske skæbne, at da Første Verdenskrig bryder ud der i sommeren 1914, så bliver han faktisk interneret af kejseriet under mistanke for undergravende virksomhed. Sammen med andre dansksindede her i grænselandet. Og så holder de på ham op til julen 1914. De har heldigvis ikke noget på ham, men det er jo tankevækkende, at man fængsler en lensgreve. Så sker der det, at vi får zoneopdelingen, og vi får folkeafstemningerne, og det giver næsten sig selv, at det skal være lensgreven, som holder den store hovedtale på Dybbølbanke oppe i Kongeskansen i juli 1920. Og så må H.P. Hansen, som egentlig har udført hele det politiske benarbejde, på som taler nummer to. Og der står en fin mindesten for genforeningsgreven, inde i Tønder, centralt, tæt på Amtsgården, og han blev jo amtmand over det nyskabte land. Fra 1920 sad han, og så frem til 1949, en god, lang, solid periode. Og det, han var sådan højt elsket for, det var jo ligesom det her, der har roet i genforeningen, ikke? Altså omkring, at han omfavnede den danske befolkning og det tyske mindretal. Ja, samtidig med, at han forstod at gå på line. Det, der blev hans hovedindgang til diplomatiets kunst i virkeligheden i grænselandet, det er, at han kæmpede for rettigheder til jord. Men det gik så senere hen og blev til international politik og en grænsedragning. Guldhornene bag dig. De fik sådan en helt særlig placering i Kongeskansen, da han holdt sin tale under genforeningen. Ja, det gjorde de. Man kan faktisk se på gamle sort-hvide fotografier, at de her to kopier, som det jo er, de var surret fast til gelænderne op i en slags tribune, som var bygget i Kongeskansen. Og oppe på den, på sådan en platform, der stod så kong Christian den 10. og dronning Alexandrine og modtog folkets hyldest. Og så afsluttede de her to kopier af Guldhorn opstigningen, Dannebrogspigernes trin for trin op og med fanen, ikke også?
Man kan tydeligt se, at de simpelthen er bundet fast til gelænderne. Og så er der jo også den sjove krølle på historien, at dagen efter lagde de kongelige så vejen forbi Schackenborg, og mon ikke de simpelthen har haft de her to kopier med, fordi fra det tidspunkt er det så kong Christian den 10. og senere kong Frederik den 9. og så igen vores arkeologiinteresserede dronning Margrethe, som giver kopierne videre til prins Joachim, og så flytter han ind her i 93. Ja, men det er også en virkelig et vidnesbyrd på, hvilket tæt forhold Jacques han har haft til kongehuset, når de ligger vejen forbi her. Meget, meget tæt, og det er en fortsættelse af de tætte bånd, der allerede blev skabt mellem første Jacques og kongen, altså helt tilbage lige efter stormen på København i 1659, og så igen slaget ved Nyborg samme år, 1659. Den er ubrudt. Så skal de her to guldhorn selvfølgelig også ligge her, fordi at originalerne i sin tid blev fundet kun 2-3 kilometer herfra. Det er jo med symbolkraft for det sydligste Danmark, at kong Christian den 10. skal have dem overragt, selvom det kun er kopier ved genforeningen. Og det var et af de mest værdifulde, altså originalerne var et af de mest værdifulde fund, måske sammen med Solvognen og Gunnestrupkarret. 7 kilo massivt guld var det ene. Nu er vi rykket ind i herskabsstallen, som jo igennem et par år har været under en, også en gennemgribende renovering. Vi har haft et ønske om, at vi gerne vil sætte den her bygning i spil, også i forhold til hele den her satsning på turismedelen. Altså at vi kan få gæster indenfor. Porten er jo åbne nu, når stallen er åben. Det vil sige, 7 dage om ugen kan man jo også komme ind og gå en tur i haven. Man kan komme herover i stallen og nyde en kop kaffe, østers, en sandwich, et stjerneskud, eller hvad man nu har lyst til. Så det er sådan, det er tilgængeligt for alle. Vi har haft et ønske om også, at det her skulle være, jeg kalder det reason to go i sig selv. Forstået på den måde, at stallen gerne i sig selv skulle være en attraktion. Udover at den selvfølgelig ligger inde på slottets matrikel, så skal det gerne være noget, der tiltrækker folk i sig selv. Og der skulle jeg jo skæle lidt til, hvad er der af gode historier hernede? Hvad er der sådan af naturlige fortællinger? Og Hans Jørgen Wehner, den verdensberømte danske designer, stammer jo fra Tønder. Og vi er kommet i kontakt med hans datter, Marianne Wehner, som har været med til at tegne indretningen her i stallen. Så det vi har ønsket er dels at have selvfølgelig møblement af høj kvalitet, men også noget dansk design, som dels vil passe ind i den her ramme, men hvor vi også fortæller en ekstra historie. Så der er indrettet med forskellige af Wehners møbler. Vi har 4 forskellige typer af hans stole og også Wehner bord. Og så har vi forsøgt sådan på en afdæmpet måde at formidle det her design og hans historie. Og det har også været i samarbejde med Marianne Wehner. Det vil sige, at når man kommer ind, hvis man er interesseret, så kan man på plancherne hernede for enden, der kan man få en fornemmelse af, at man jo lige nu befinder sig i en bygning og sidder på en stol, designet af Hans Jørgen Wehner. Hvis man så scanner den her QR-kode, så kommer man ind på vores hjemmeside, hvor Marianne Wehner faktisk fortæller historien om alle møblerne. Så hun formidler farens møbler, og det var et drømmescenarie for os, at vi kunne koble hende på den del. Så det er et af de første initiativer, der sådan på formidlingssiden af herskabsstallen er søsat nu, og der kommer helt sikkert flere til, men for nuværende har det været vigtigt for os at få sat den her ramme i spil, også kan man sige, så den kunne stå alene, og ikke blot er en tilbygning til slottet. Nu befinder vi os jo inde i den røde salon. Kan du fortælle noget om, hvorfor den hedder det? Ja, det giver sig selv, at I har de schackske farver, og de her meget høje paneler, og det var faktisk dem, vi så i portrætterne, som hang i den store spisesal. Så det er jo altså en hædring af hele slægten Jacques, som kommer til udtryk i dekorationen i det her lokale. Og det er det lokale, hvor man tydeligst mærker
at der også er referencer til svenske krig. Det foregår nemlig oppe i loftet, i barokloftet. Der er et par figurer, som godt kunne ligne et par svenske krigere, som er i gang med at belejre København. Og så har vi et skæbnesammenfald igen mellem prins Joachim, som jo er for tiden forsvarsattaché ved den danske ambassade i Paris, altså ude i det franske, så at sige. Den sidste greve, Hans den 6. Jacques, dør i nærheden af Strasbourg i år 2000, også i det franske. Og på den måde så hænger de jo fint sammen med faktisk den første Hans den 1. Jacques, ham med stormen på København, fordi han også var i fransk tjeneste. Så det er et meget internationalt sted, vi står på og er midt i historien, som bare ikke stopper. Den fortsætter og fortsætter. Fra Schackenborg Slot fortsætter vi med slottets historie ned til Slotsgaden, hvor Trine Jepsen vil fortælle om Schackenborg Slotskro. Schackenborg Slotskro har jo været kongelig privilegeret kro siden 1687, men oprindeligt der var det faktisk en gartnerbolig til slottet. Det var sådan, historien startede. Så der er jo en kobling til Schackenborg Slot og har været det igennem mange år. Og nu glæder vi os jo rigtig meget til, at vi får lov til, kan man sige, at få fingre i kroen, fordi nu overtager vi driften af Slotskroen. Og vi er i fuld gang med at renovere. Det er også derfor, vi står her udenfor, fordi indvendigt der er håndværkere i gang. Og det var ikke så længe før, at vi slår dørene op. Det gør vi her i oktober måned. Det har jo været et stort ønske fra os, at når vi taler fremtid på Schackenborg, så det at folde den her palet ud, dels af de kulturelle oplevelser og nogle af de events, vi laver inde på slottet, men at have, kan man sige, alt det, der skal supportere det. Og det er jo blandt andet en herskabsstald, hvor man kan spise, men det er også en kro, hvor man kan spise, hvor man kan overnatte og komme på ophold og få forskellige typer af oplevelser. Vi deler køkken, forstået på den måde. Det er den samme køkkenchef. Nu har vi udviklet et gastronomisk univers til herskabsstallen, og nu er vi i gang med at udvikle det næste univers og det koncept, der skal være omkring Slotskroen. Så vi glæder os rigtig meget til at slå døren op. Slotskroen består jo ud over den bygning, vi så før, så består den jo i virkeligheden af fire bygninger, hvoraf den ene af vores værelsesbygninger er her, hvor der også lige nu er en større renovering i gang. Men det kroen er ligesom fordelt her i Slotsgaden, kan man sige. Det er jo i forvejen af Slotsgaden i sig selv jo en smuk allé, hvor kroens bygninger altså udgør de sidste, kan man sige, fire her tættest ned mod slottet.